det en GTA. Jeg tager i det. Hej. Sig hej. Hej. Her er gurken. Det hedder Markus. Jeg elsker syltetøj. Jeg elsker pisse. Oh my god, man. Hvad det gør med ham der, den der binder op der til Markus. Oh my god. Han har ikke rigtig lige noget at sige lige nu, fordi han er ved at i gang med at slække pisse. Nu stopper du ligesom. Okay. Vi spiller GTA. IV. Ja, IV. Og på en eller anden mystisk måde er alle vores snydkoder fucking blevet væk. Og så tæver vi lige ham der. Klask. Jeg tror du slår mig ud. Jeg fik lige... Kan du når jeg skal lege nogle ting? Der får den derinde. Kig den tøj. Tøj er der noget lys. Derinde. Stop. Lidt bag. Så er der en gas i. Får han fuldstændig det, han gør. Dø, svin. Jeg fik godt lige til at skride. Hvor blev hun af? Nå, men jeg fik heldigvis kæresten til at spokke af. Men jeg prøver at ringe til hende igen, og så klarer vi lige missionen for mig. Nu skal du så se, nu starter vi hele missionen forfra på grund af det der med noget, så skal jeg vise. Giv du så være sød. Kæmpe din agurk. Giv dig fucking ikke at svare på noget som helst. Han er en agurk, han skal spille en træk. Kan du så ikke prøve at tale om, så klarer jeg første date? Nej! Jo! Første date med nogen. Nej! Så Ja. Jo, prøv at snakke med ham. Du er hans storebror. Jeg kan sgu ikke snakke med den bot, nej. Snak med ham. Nej. Snak med ham. Ikke før jeg klarer den her. Jeg har lyst til at drikke knaller. What the fuck? Nu stop! Jeg har en idé, hvad du kan gøre. Kør bilen ned i vandet. Så hopper du ud af bilen, og så kører hun ned i vandet. Så drukner du. Så kan du fucking lære det. Jeg vil ej. Nej, så får du ikke sin kæreste. Nej, hvad så? Det er sgu da sjovt at have en som kæreste. Det kan du knalde en dag lang. Oh my! Det kan man. Man kan knalde i GTA IV. Prøv lige at trykke Y. Nej. Jo, prøv lige godt. Flyver hovedet af videoen. Nej, prøv. Hvad? Oh. Okay. Og du døde ikke? Ej, det var faktisk ret sjovt. Wow. Ej, jeg troede lige, det var din bil. Åh. Prøv lige at brænde den. Smid en bombe ind i hende. Nej, jeg har ikke noget. Du havde sgu da to. Så prøv lige at smide den ned på jorden. Du er ikke med. Jo. Ej, jeg kørte ned. Nå, det er så sejt. Godt, hun løber derovre. Hvad? Oj. Sat! Jeg vil så have kørt kæresten i, men det er noget, jeg ikke. Du lød som en bullerøv. Jeg vil faktisk have kørt kæresten i, men det er noget, jeg ikke. Men det gjorde jeg ikke. Det er noget, jeg kører hende i, mand. Du lyder som fucking... Og du lyder som en fucking bøsserøv. Du har intet liv. Så hvis du falder ud af døren nu... Michelle have killed you eller sådan noget. Jo, jeg har så liv. Oj. Det springer af bilen! Det er så ikke sådan, at kæresten springer af bilen. Det må hun selv om. Nej, så med din lillebror. Nej, vi leger. Hvorfor ikke? Det gider jeg. Nu laver du film med at sige det der. Og hvad? Ja! Nej! Han har en motorsav!
Begge. Oh my god! Hvad? Jeg faldt ud af forruden! Jo, det gjorde hun ikke. Nej, men jeg kørte, og så lige pludselig falder jeg ud af forruden. Det var mig, der var klar første date. Ja, men jeg har ikke gjort noget. Jeg kommer kørende, så rammer jeg siden, og så begynder jeg at lave en salto, og så flyver jeg ud af forruden. Det skulle skidt. Ja, nu er vi så på vej for date med en dame. Og så bagefter skal vi hjem og knalde lidt i sig. Nej, godt selv! Men nu er lige der, Marius. Nu ligger du der så på vej. Nu kommer det tættere og tættere på. Boing, boing. Igen, den står færdig. Kenneth! Svar! Hvad? Det kunne jeg sgu da ikke høre, mand. Jamen, det kunne jeg sgu da ikke høre. Ja, nu tager vi så lige på date med dem. Find de der bomber igen, og så sæt ild til hende. Sæt ild til hende. Nej. Jo, fordi så findes hun aldrig mere liv. Jo. Eller tager dem der ild, og så går ind i bowlingcenteret, og så bare... Nå, der er ikke flere. Jamen lyder, du skal med ind og spille bowling, og så bagefter skal de hjem og knalde hjemme i sengen. Bank ham. Dræb ham. Dræb hende. Eller dræb dem. Nu spiller vi så lidt bowling. Kan du ikke vende over mod Michelle, og så kaste en fjæt på hende? Nej. Prøv at dreje, så langt du kan. Og jeg er faktisk rimelig dårlig til bowling. Ja, du fik ikke en to kejler, mand. Så 4. 3. Du skal det. Der, stop der. Og så kast. What the fuck var det der for noget lort? Nu kan vi spille bowling mere, og så skal vi hjem, og så skal vi knalde. Det er det, du glæder dig allermest til, eller hvad, kan jeg høre? Ja. Ja! Hørte du lige et, Kjeld? En politimand! Hørte du? Hvis du havde taklet politimanden og fået politiet efter dig, og Michelle hun ikke blev bange, så var der et eller andet galt med Michelle. Så kom bare væk fra hende. Kom væk fra hende. Hun skal ikke nå at komme med. Hvad fanden lavede du? Du har taklet til den hjemløse. Du skulle ikke takle de hjemløse. Han tuder. Så hørte du ikke, hvad det var? Jo. Kæft, han er dum. Åh! Hvad? Så løber han væk, fordi jeg kører ind i en bil. Du kørte ikke ind i en personbil. Ja, og så løber han væk. Det var faktisk en række, der stod og slog mig. Også. Det var. Ej, det var sjovt, hvis hun faldt ud af forruden og hænger fast. Og så blev hun bange, men fordi hun er i bilen, så slutter missionen ikke, og hun ikke bare det hele. Lige pludselig falder hendes arm af, og så er hun klar missionen. Så næste gang I skal på det, så er hendes arm bliver hele tiden ved med at slå dig på en eller anden mærkelig måde. Fuck, det var sejt. Total fantasi. Klok af her. Det går jo. Hey, man! Du kan jo ikke gå game, dog! Der er hele bilen. Og så lige om lidt. Det vil være sejt, at vi springer i luften, mens... Nej, jeg kom ikke med ind. Gen. Hard drive. Hey.
Desværre kom jeg ikke ind og knælde med hende. Ej, dyt efter den der! Dyt efter hende der! Hold den i bund. Nej, hvor den lille bror, det der. Så kører jeg lige ind i et eller andet, så jeg springer ind. Det her. Nu skal jeg ud. Du skal ikke... Du skal tage en helikopter eller et eller andet, og så flyve Jeg har ikke nogen. Prøv at se, om du har fået snødkoder nu. Det har jeg ikke. Så spring bilen i luften med den der sidste granat, du har. Skift lige til granaten. Der. Og så ned i bilen. Så. Oh baby, I love you. Skal vi holde? Ja, yeah, det kan vi godt.